dann Lil rein, aber behalten wir Drapjürgen Skill. Fick mal Zugang, okay, Zugang YouTube, nein, du bist schon nie Idioter. Mit Saber. Ja, wie wäre das gut, ey? Ja, und Schneider, man. Das ist toll, ey. Dann komm nur rein. Ja, es gibt nicht Bilder in der Kamm, so komm rein. Was ist hier? Hallo, wie wäre das hier geponert? Wem geben wir den Moos dann eigentlich? Dann liest da, das sag ich mir. Ich seh, wer mit dem Moos dann eigentlich, um ein bisschen gut zu Zäber, ja. Dann geht das gleich. Ja, er hat versucht, Pfeil, was ist der Pone, man. Der fucking Lüge. Der Pone. Ja, der Barbell. Du blöd Pone, du blöd Pone. Ja, fick Pone. Er hört, ey. Fick Pone. Wer fuck er Sporting CP für ein Club? Nå, er det noget for den portugisiske liga, tror jeg nok. Nå, det er de kinesiske, eller? Det er noget i FIFA, eller? Den kinesiske. Oh, ja, vi vinder også så meget over det Jakob der, altså han ikke lavede også, okay. Vi er langt højere på fly, vi er højere på speed end han her, altså kun på speed 1, Og hvad så? Ja. Ens prestige vil lidt ligegyldigt. Nej, stadig har stadig kun på speed 1. Yes, 1-0 til mig, efter 3,5 minutter, så 1-0 til mig. Alexandra Lacazette. Han har sådan noget fucked up hår. Jeg ved godt, hvad på speed du er. Du er på speed 11 eller 12 eller sådan noget. Eller... Hvad skal du sige, 11 eller 12? Jeg tror, at dommeren lærte en fejl. Der burde have været... Jo, der var offside, men alligevel gælder målet. Jeg tror, der er offside på den ene. Nå, det er ligegyldigt. Det gælder. Ej, hvor er det, han der kineseren børnede bag en fjernkineseren der. Ved du, hvad jeg tager på her? Men jeg ved, hvad til sidst. Det er sjovt, den første kamp, jeg spillede, vandt jeg 4-0. Åh, oh, shit, hvor fanden fjernede også. Han er allerede gået ud. What the? Han havde en chance for at komme tilbage i kampen. Hvorfor går han ud efter 4 minutter, bare fordi jeg har scoret bolden? Nå, så kan jeg da hurtigt komme ind og spille med her. Jeg skal så ikke ud, Jacob. Okay. Hvad fanden laver han? Hvorfor gik han ud? Og Adam, prøv at sige.